Ja, slap ned, slap ned, slap. Slå igen. Den er hævet under øjet. Lige slå med din højre. Han er hævet under højre øje. Ja. Igen, igen. Begynder at hæve. Bliv ved med det. Ja, det er godt, rigtig godt. Det ved, der er både 3,5 tilbage. Nu sæt dig op. Kilo. Sæt op. Sæt op og slag. Slag, ja. Kilo, ikke ved nu, hvor langt frem. Ikke hvor langt frem. Ikke hvor langt frem, Kilo. Kilo, først ved at komme op. Kilo, kom herover i stedet for. Nej, herover. Træm herover, Kilo. Frem med. Og sidde tilbage. Sidde op, sidde op, sidde op. Sidde op, Kilo. Kilo, hold da. Slå. Kilo, slå. Højre. Yes, mine damer og herrer, vi fik en fantastisk kamp. Jeg tror ikke, om vi får udfaldet det her til Tvivl, Kasim Halimi på teknisk nedgang.